Halløj, så skal vi have stramme bagdel. Yes, og igen 5 øvelser, 30 sekunders træning, 10 sekunders pause. Vi kører 2 forskellige versioner igen. Jeg er hende, der ikke kan så meget. Ja, i hvert fald nu her. Ja. Yes, vi starter tiden med squat. Ud i en bredstående squat her, det vil sige ud forbi hoftebreddes afstand. Tæerne peger ud til siden. Og kom så langt ned og sid, du kan. Ikke? Jo, numsen bagud, ikke? Numsen bagud. Yes, jeg kommer sådan til. Okay, vi starter 30 sekunder træning. Værsgo. Ja. Ja. Der er gået 10. Hvis du har brug for at være forsigtig, så laver du lidt langsommere tempo, som jeg gør her. 10. Så nærmer vi os 7. Og 6. 5. 4. 3. 2. Og første øvelse ud af 5. Yes. Næste øvelse er 30 sekunder lunge. Du kan vælge at stå med lang afstand mellem fødderne eller kortere. Det bestemmer du selv i forhold til, hvad du kan. Man kan sætte lidt mindre dip. Ja, det kan man sagtens. Også noget med det fint. Ja, det gør vi. 30 sekunder. Ja. Værsgo. Yes. Der er gået 10. Vi tæller ned. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 og pause. Man kan jo sætte vægt på, hvis man skal. Kan man også gøre. Yes. Klem ballerne godt sammen, når du kommer op. Ja. Så skal vi i bredstående igen. Og så er det egentlig ikke så meget balle, men mere lag. Yes. Læg og balle, fordi du er herude. Kom op på tå og ned. Ja. 30 sekunder. Værsgo. Værsgo. Og hvis der skal være variation på, så løfter du fortsætter bare. Så løfter du ind og to. Ind og to. Tsunamen ind. Stærk mave her. Der er gået halvvejs. Hold ud. Den kan godt mærkes. Lårene også. 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og pause. 10 sekunder. Sidste øvelse. Så skal vi lige have ballen løftet igen. Til sidst. Og den er så god. Og så kører det. Ja, vil du lige have en hæft? Ja. Der er jo 10 sekunder. Så hvis man lige har et eller andet. Har brug for lidt ekstra til julefrokosten. Så ligger man den der. Eller sommeren. Ja, eller sommeren. Og så løfter man simpelthen lige lidt ekstra væk. Yes. Okay, vi er klar. 30 sekunder. Værsgo. Yes. Der er gået 10. Så nærmer vi os de sidste 10. Hele foden i underlaget. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, og værsgo. Og det her, det var 5 kilo, vi havde her. Ja.
Det var dejligt. Yes. Stærk balle. Den kan gentage. Ja. God træning. God træning derude.